Annelise, af alle de ting, hvor kan man sige, af alle de grænser, du har brudt i dit journalistiske arbejde, hvilken en anser du så egentlig for at være den vigtigste? Det er jo, at man har været med til at støtte fremskridtet, sådan at, kvinderne har fået fuld ligeret faktisk i dag. Og hvis de ikke synes, de har det, så er det fordi, de ikke benytter sig af den.